Jeg siger tak for det. En virksomhed i Skovby ved Galten fik i dag meget fint besøg. En rigtig prinsesse slog vejen forbi, og det havde hun tusindvis af gode grunde til at gøre. En underskrift efterfulgt af et håndtryk og en 1-årig sponsoraftale mellem prinsesse Natalie og firmaet Alcar er i hus. Jeg er stolt over i dag at kunne indgå sponsoraftale med en af Danmarks bedste dressurryttere, hendes højhed, prinsesse Natalie. Præcis hvor mange penge prinsessen kan se frem til at få det kommende år, ved kun de to parter. Det har vi lavet en aftale om ikke at offentliggøre. Her ses prinsesse Natalie ved et stævne på Vilhelmsborg i 2002, hvor hun vandt Danmarksmesterskabet i dressur. Og i flere år har hun været med på det danske dressurlandshold. Det er en støtte for mig for at kunne gå ud og træne lidt mere med de trænere, eller med min hovedsagelige træner, som jeg har. Hun bor i England, og det vil jo hjælpe på at kunne tage over til England, eller få hende over til at komme til mig lidt oftere. Ved Europamesterskabet i år skal det danske dressurlandshold blive mellem de 5 bedste hold for at komme med til OL. Et krav, prinsessen tror, de kan leve op til. Hvis hestene er vores holdrytter, alle forbliver friske og gående, og det hele, og lykken er med, så skulle det ikke være noget problem at få den der OL-billet. Men det er hest, vi har at gøre med, og man ved aldrig, hvad der kan ske. Inden prinsessen skrev under på aftalen, viste direktør Per Kloster hende rundt på Alcar i Skovby, hvorfra der bliver distribueret alufælge. Er det dem, der skal ud og købe fælge, der sidder og kigger dressur, tror du? Ja. Hvorfor ikke? Altså masser af... Hvis du ser forsiden for vores materialer, der er det for eksempel en Audi Q7, ikke, også, som meget ofte bliver anvendt til at transportere hestetræler og så videre med, og de skal også have hjul på. Sponsoraftalen er foreløbig indgået for et år med mulighed for forlængelse.